Jeg har aldrig holdt en fødselsdag. Det gør jeg ikke. Så, men det skal jeg prøve nu. Som om jeg har stjålet 1,5 million. Og de ser ud som om de også er sikre på. Jeg glæder mig til i aften. Jo, det gør jeg. Men jeg har svært ved at forholde mig til det. Altså, det er en meget uvant situation for mig. Men jeg er meget spændt på, hvordan det er, når vi fejrer. Det er vanligt. Og folk går i byen en hel lørdag aften med 10 kroner på lørdag. Jeg har været på Tønder Festival siden midt i 70'erne. Og så har jeg været her hver år. Og det vil jeg meget nødigt undvære, fordi det giver mig faktisk... Det giver mig inspiration, rigtig meget inspiration til faktisk til et helt år. Og så møder jeg folk, som jeg kun møder én gang om året. Og så er jeg sammen med folk, som har samme vilkår som mig selv, og det er ikke ret tit, det. Så det er, jeg tror, vi har det godt med det, ligesom hvis det havde været ene maskinarbejder, der var sammen. Det giver sådan lidt et slægtskab, det er dejligt. Det har været en stor ære at spille for Niels. Og det gør virkelig ondt at sige det. Niels' form og min egen form og formen hos mange, der kommer her hver år, er jo dybest set at tage pis på hende. Spørg til min ryg, når den har været slem. Og når ungdommen mener, at sådan som det går, kan det kun blive bedre. Jeg har ikke oplevet sådan noget som det her før. Og jeg synes, det er fantastisk. Hvor hurtigt jeg begyndte at nyde det, og hvor hurtigt jeg tænkte, det er egentlig rimeligt nok. Og jeg skal aldrig til koncert med Havsgaard.